Familiernes økonomier har det ikke godt, og derfor kan vi ikke komme udenom det. Vi har netop brug for at få gang i den økonomiske udvikling. Og det økonomiske råd har jo sagt, hvordan situationen vil se ud, hvis ikke der sker noget. Og derfor skal der komme gang i de indtægtsindbringende aktiviteter. Vi ved, at dagligvarepriserne, de stiger hele tiden, samtidig med, at bloktilskuddet falder. Det, vi skal diskutere i aften, det er råstoffer, og det er turisme. Og vi ved, at indtægterne her på disse områder de seneste par år har ligget stille, hvis der overhovedet har været nogen. Og derfor skal vi høre, hvad kandidaterne mener er løsningen. Velkommen til denne aftens debat. Velkommen. Og Ben Sørensen er med fra Grønlands Arbejdsgiverforening. Altså, de udenlandske investorer sætter altid stor pris på, at der er inden de begynder at investere en masse penge, at det politiske klima og også den økonomiske situation er i orden. Altså, der er en vis tilbageholdenhed fra de investorer, vi gerne ser investere i Grønland. Vi hører fra tid til anden, at der bliver spurgt til, hvad der sker i Grønland, siden man skifter holdning hele tiden. Vi mener, at vi bør kunne sælge Grønland på dens troværdighed. Det er nødvendigt. Så det der med, at der er for stor politisk uenighed, det er noget, som det internationale samfund også følger med i. Det vi ikke skal glemme, er, at Grønland er en meget ny råstofnation. Vi har næsten ingen erfaring. Men i forhold til et fremtidig investering, der ved vi jo, at det blandt andet er nogle udgiftstunge områder, som for eksempel transportområdet, og også de krav, der er til, at man skal efterlade et eventuelt råstofaktivitetområde i den tilstand, som det var i, da man startede. Og det er derfor, at det er nogle udgiftstunge poster, de her ting, som selskaberne skal forholde sig til. Men hvis vi skal bløde op på situationen, så er det nødvendigt, at det politiske i Grønland kan indgå nogle brede forliger om, hvordan man skal få gang i råstofaktiviteterne. Det nytter ikke noget, at vi hver 4. år, når der har været valg, begynder at komme med nye signaler og stille nye krav. Hvis vi ser på de seneste 2 år, der kan man jo ikke sige, at vi har haft en stabil råstofpolitik. Men når man ser på, hvor vigtig råstofnationen er, hvordan er det så med den politik, der skal føres? Altså, vi bliver jo nødt til at holde øje med, hvad der er for nogle potentialer, vi har i Grønland. Selvfølgelig er det dyrt at skulle drive minedrift i Grønland. Det viser alle beregninger. Og derfor er det så vigtigt, at man på det politiske plan kan indgå nogle aftaler omkring disse ting. Og det er derfor, vi hele tiden opfordrer til, at de skal holde op med at være uenige, men have fokus og forsøge at indgå nogle realitetsforhandlinger med hinanden, og på den måde give nogle mere favorable muligheder for de selskaber udefra.
Altså nu er der en stor forvirring ude fra Inuit Ataqatigiit, og I har blandt andet nævnt, at der bør være en folkeafstemning vedrørende nul-tolerancens ophævelse omkring uran. Altså selvfølgelig kan man ikke sige, at det er en ustabil råstofpolitik, I har ført, men kan du komme med nogle forklaringer? Altså, der er jo en grund til, at vi sidder her i dag og er kommet i en valgkamp. Vi mener, at der også tidligere har været et naalakkersuisut, som ikke har gjort det særlig godt. Og på den måde har det jo smittet af på Grønlands omdømme på det internationale marked i forhold til den politiske uro, der er, og uenighed. Og det er altså nødvendigt, hvis man skal fremstå som en troværdig partner og et troværdigt mineland, at der er enighed i hjemlandet. I forhold til ophævelsen af nul-tolerancen vedrørende uran, der mener jeg, at vi kan sige, at Inatsisartut såvel som befolkningen er delt i to grupper, og det er en meget stor splittelse, vi har set. Men den splittelse er jo noget, som vi alle bliver nødt til at bære ansvar for. Men skal man ikke acceptere og respektere, at andre kan have en anden mening? Jo. Altså, fakta er jo, at vi er splittet, befolkningen er splittet i dette spørgsmål. Og uanset om det er noget, som omverdenen får indblik i, jamen så er det vores pligt at arbejde videre herhjemme og få befolkningen med. Og det er altså nødvendigt, at hvis vi skal videre, at høre befolkningen først vedrørende uran. Nu har man jo sagt, at man har ført en slingerkurs, hvad angår råstofpolitikken. Jamen, hvad er det så, I ønsker at ændre? Altså, det, at befolkningen er delt i to lejre, er jo heller ikke sjovt, hvis man skulle komme til Grønland og arbejde. Altså, jeg tager for eksempel ikke til Australien for at jagte kænguruer, hvis halvdelen af befolkningen er imod det. Og det er derfor, hvis vi skal have nytte af nogle nye aktiviteter, så bliver vi altså nødt til at sikre, at der er et flertal i befolkningen, som har en vis enighed omkring de her ting. Det er vigtigt, at der er et stort flertal. Jens Erik Kirkegaard, du har været naalakkersuisok for dette område. Hvad vil du gøre? Altså, jeg mener, det er vigtigt, at vi får oprettet nogle arbejdspladser i Grønland. Og jeg mener, at det er rigtigt, hvad Bent siger, nemlig, at vi bliver nødt til at have en stabil råstofpolitik og et stabilt styre. Og det er utrolig vigtigt for fremtiden. Altså, det der med, at man er politisk uenig, det er jo blot udtryk for, at demokratiet fungerer. Mener du, at det er nødvendigt med en stabil råstofpolitik? Jamen, jeg mener, det er rigtigt og vigtigt, at vi har en stabil og enslydende råstofpolitik. Nu har vi jo ændret lidt i råstoflovgivningen, og der mener jeg, at det har betydet, at man kan føre en mere stabil råstofpolitik. Jeg mener ikke, at der er splittelse. Jeg synes, ordet splittelse er meget stærkt, fordi lige så snart, da vi lukker for mikrofonen, så kan vi være meget enige om tingene. Altså, da I blev naalakkersuisut-medlemmer, så havde I som det første lyst til at indføre en royalty i og med, at I lavede en ny storskala-lov. Altså, jeg mener, at der skal være plads til ganske små justeringer i lovgrundlaget. Men i forhold til, at vi har indført royalty,
der har vi jo i mange år ikke krævet royalty. Og vi har jo sammenlignet os med andre minelande og råstoflande, og på baggrund af de undersøgelser, der mener jeg, at vi har fundet et leje i dag, som kan betragtes som stabilt. Men I var jo selv med til at råbe op om, at royalty skulle indføres, men samtidig så er selskaberne jo blevet tilbageholdende i forhold til det fordyrende led, der er kommet. Jeg mener ikke, at det er store ændringer, vi kan tale om her. Så selvfølgelig skal der være plads til små justeringer hen ad vejen. Altså, vi kan jo se, hvad det er for nogle mærkesager, som de enkelte partier går til valg på. Og vi har sagt for Siumut, at hvis det er, at vi kommer i spidsen for et naalakkersuisut, så vil vi jo gerne have en forsigtig, men små ændringer. Det kan blive nødvendigt. Det, der er vigtigt, det er, at man melder nogle helt klare og præcise rammer ud omkring råstofområdet. I har jo snakket om at have I vil lave en strategi, hvad angår de råstoffer der, og hvordan og hvorledes de skal se ud. Hvis planlægger I flere ændringer, vi har tænkt os at følge den plan, der skal holde i de næste 5 år, og den fortæller, at det bliver en råstofpolitik uden de store ændringer og uden nye justeringer. Atassut, I har måske også en lidt slingerkurs i forhold til en råstofpolitik. Hvad kan befolkningen regne med? Jamen fra Atassut synes vi, det er vigtigt at sige for det første, at arbejdsgivernes udmelding er meget vigtig, og vi vil gerne opnå en stabil måde at køre tingene på. Altså det, der var grund til, at vi indførte royalties, var jo, at man i andre lande havde problemer med at få inddraget skatteindtægter til de forskellige lande. Og det er for, at man ikke skal stå med flætningerne i postkassen, at vi ønsker at opkræve en royalty. Selvfølgelig har Grønland brug for penge. Vi har så mange ressourcer i Grønland, som vi bør drage nytte af. Jamen, hvad hjælper det, hvis arbejdspladserne ikke bliver oprettet? Jamen, vi har jo undersøgt nogle ting, og vi har undersøgt andre råstofnationer, hvordan og hvorledes de har skruet deres lovgivning sammen. Og vi kan jo se, at man har nogle beregningsmodeller, der tager udgangspunkt i bruttonationalprodukter osv. Bakti Inuit, for i fjor, der gik I til valg på, at I sagde nej til, at uran kunne brydes. Men da I blev medlem af Naalakkersuisut-koalitionen, der var det som om I ventede på en tallerken. Hvad kan vælgerne forvente fra jer? Bakti Inuit, kan vi sige helt klart, siger nej til uran. Og vi har også sagt, at inden man tager en beslutning, så bør man inddrage befolkningen i dette spørgsmål. Og hvis det bliver for stort et problem, og man ikke kan opnå enighed, så mener vi, at befolkningen bør høres i uranspørgsmålet. Og det har også noget at gøre med, hvordan omverdenen ser på os. Og derfor synes vi, at det er vigtigt at spørge befolkningen først. Er det rigtigt, at Bent Sørensen, at befolkningen bør spørges? Selvfølgelig skal man se på, hvordan et land har det, og hvilke styreformer de har, og det kan man jo ikke undgå som selskab.
Altså, vi er godt klædt på i forhold til lovgivningen og også rammebetingelser. Og vi mener også, at vi er konkurrencedygtige på nogle felter. Men vi skal bare ikke glemme, at vi overhovedet ikke har nogen som helst råstofaktiviteter af større grad i dag. Og de store tanker og planer, man havde, de er jo ikke blevet realiseret, fordi det er rigtig svært at finde så mange penge, som skal investeres. I forhold til befolkningen, og de skal inddrages, jamen der synes vi altid, det er vigtigt også at sige, at arbejdsgiverne skal inddrages. Og det er noget, som vi kan få glæde af, når mineaktiviteterne kommer i gang. Altså det kommer jo an på også, om man kan opnå enighed om, hvem man skal spørge. Altså det er vigtigt, at partierne kan opnå enighed med hinanden om, hvilken vej og hvordan og hvorledes vi skal tage skridt videre fremad. Vi kan jo ikke beslutte noget, men vi kan anbefale, og vi kan komme med forslag. Og vi ønsker jo, at der skal indgås mangeårige aftaler. Parti Naleraq ønsker I også at inddrage befolkningen. Altså det, der er vigtigt for os, det er, at befolkningen er trygge ved situationen. Og lad mig kommentere i forhold til Bent og det, han siger. Der kan jeg sige, at jeg har været med i nogle aktiviteter i 90'erne, også i forhold til messer, og jeg har arbejdet inden for det her område i over 20 år. Altså, vi skal passe på ikke at komme med et forkert billede af Grønland på det her område. Altså, vi skal jo have identificeret, hvad det er for nogle arbejdsgivere, hvilke firmaer og andre ting. Og det er derfor, at demokrati er demokrati rent fundamentalt, at man spørger befolkningen og flere andre. Fordi det er det, der er vigtigt for de enkelte. Altså realiteterne er jo... Derfor er det vigtigt for Parti Naleraq, at vi kommer og vi tegner det korrekte billede af Grønland. Det er politik og kritikken omkring den ustabile slingerkurs, der er, og også i forhold til råstofpolitikken, vi snakker om. Det, vi skal huske på, det er, da Siumut var i valgkamp sidste år, der råbte de meget højt om, at befolkningen skulle inddrages. Det sagde de mange gange. Men hvad vil I gøre? Ja, vi synes, at befolkningen skal høres via en folkeafstemning. Det er det, der er vigtigt for os. Altså det der med at gætte sig frem til, hvordan og hvorledes og hvilken tillid selskaberne skal have til os osv., det er ikke vigtigt. Det er ikke vigtigt. Det, der er vigtigt, det er, at befolkningen er med, og også at vi kan fremstå som et troværdigt land med en befolkning, der er enig, stort set. Demokraterne? Vi synes også, at det er vigtigt, at befolkningen har en vis tryghed ved tingene, men jeg er ikke enig med Galista Lund i, at man er splittet. Selvfølgelig er der splittelse, selvfølgelig er der uenighed, men det er ikke sådan, så alle overhovedet ikke kan blive enige om, hvordan og hvorledes vi skal tage det videre skridt fremad. Det synes jeg ikke er realistisk. Hvis vi ser på det sidste valg til Inatsisartut, men det forrige valg til Inatsisartut, der mener jeg selv, at Inuit Ataqatigiit selv er med til at fremvise en slingerkurs i forhold til råstofferne. Jeg mener, at hvis man udviser en stabilitet politisk, jamen så er der også større tillid og troværdighed over for selskaberne. Jeg mener, at Siumut burde have tænkt sig meget bedre om, i stedet for blot at fjerne nul-tolerancen omkring uran, eller ophævelsen af nul-tolerancen.
Der var ikke nogen forhandlinger eller noget som helst. Altså sådan som vi oplevede det, der var det sådan, at Siumut tog en beslutning, og så bagefter ville man snakke med os, og bagefter ville man lave undersøgelser. Det er en forkert rækkefølge. Jens Erik Kirkegaard, jeg synes ikke, det er rigtigt det, der siges her, fordi vi har været rundt på orienteringsrejser, vi har drøftet og diskuteret uranspørgsmålet flere gange, og sidste år, der var vi meget klare i mailet i forhold til ophævelsen af nultolerancen vedrørende uran. Jeg mener, at den politik, der vi snakker om, er ændret. Det er Siumuts egen politik. Altså, der er ikke nogen, der har sagt ja eller nej til Kvanefjeldet, men det er en ændring af den politik, der er blevet ført. Mener du, at det er fornuftigt blot at give los i forhold til uran og radioaktive mineraler? Altså, vi vil jo gerne sælge for eksempel de sjældne jordarter, som der er så meget bud efter. Og vi ved også, at der er en lille andel af uran. Altså, vi ved jo, at de enkelte selskaber, som kommer med ansøgninger, jo også undersøger, hvad det er for nogle mineraler, og hvordan og hvorledes. Så det har ikke noget at gøre med, hvem vi siger ja til, og hvem vi siger nej til, i forhold til selskaber, der er interesserede. Og kan vi regne med, at I kan fastholde de synspunkter, I hidtil har fastholdt? Ja. Nu er vi nået til det punkt, at disse bemærkninger, disse tiltag, der kommer udefra, bliver de vigtigste. Men her i vort land, her i Grønland, må vi kigge på de muligheder, vi har, og de behov, vi har. Derfor er det vigtigt, at vi internt mellem os selv finder ud af, hvordan vi indretter vores samfund, hvordan vi indretter vores fremtidige økonomiske formåen. Hvordan med... Hvorfor så ikke finde en eller anden formel til at finde en fast kurs for den økonomiske udvikling, inklusive råstoffer? Disse problemer, vi har med uranspørgsmålet, er jo bare en side af det. Vi har jo rigtig mange råstoffer rundt omkring. Vi har citronenfjord i det nordøstlige Grønland, og vi har også ting i gang i Sydgrønland. Alle disse ting bliver undersøgt nøje. Derfor kan man ikke sige, at vi ikke kan komme videre uden uden en nul-tolerance på uran. G. Olsen, Parti Inuit. Og vores diskussion nu, det drejer sig, eller fokuserer lidt for meget på uran, efter min mening. Men jeg mener, at vi har forskellige projekter i gang. Guldminen i Sydgrønland, som vi ikke har set nogle økonomiske resultater af for samfundet. Og derfor må vi snart have den nødvendige erfaring til at kunne politisk være med til at starte op råstofvirksomheder, som kan kaste økonomi af sig til fordel for Grønland. Selvfølgelig skal vi være meget påpasselige, vi skal være meget forsigtige, og vi skal hele tiden holde øje med, hvordan det påvirker samfundet på forskellige måder. Og det er
politiske spørgsmål, som vi bliver enige om at få på plads. Altså, det er jo ikke kun rygter, at vi baserer vores råstofudvikling på. Der er lavet utrolig mange rapporter, som virkelig går ned i dybden omkring de aspekter, der er omkring råstofudvinding og efterforskning. Og jeg er enig i de forskellige partiers udsagn om, men rundt omkring vil vi også internationalt, er der forskellige behov, der skal dækkes hos de selskaber, som muligvis kunne være interesseret i Grønland. Og der er også en konkurrence iblandt dem. Selvfølgelig. Og den konkurrence, eller dette samarbejde, eller hvad nu skal kalde det, det er noget, der foregår, det ved vi internationalt blandt disse selskaber. Og selvfølgelig verdensmarkedspriserne spiller jo en stor rolle for disse selskaber. Det er jo ikke kun bare et spørgsmål om, okay, de har de og de råstoffer i Grønland, så er vi til Grønland. Nej, det handler om meget andet end det. Vi bliver nødt til at gå videre i aftens emnekreds. Vi siger tak til Bent Sørensen. Vi har endnu en gæst denne gang fra Nunamøres, Ole Christiansen, som er på vej ind. Lad os først starte med at spørge Atassut. Hvad er graden af betydning for et stabil udvikling i Grønland, politisk udvikling? Det er helt afgørende. For eksempel har vi jo været enige om at opnå enighed om storskala-projekter. Med det formål at sikre, at Grønland kan få den økonomiske gevinst i videst muligt omfang. Og der er skattespørgsmålet også en del af det, men det med skattespørgsmålet, det vender vi tilbage til. Velkommen til Ole Christiansen. Vi har jo i mange år efterhånden talt om for eksempel rubinforekomster i Qaqortoq omegn og citronenfjord med zink og bly. Men det er som om, at disse ting står mere eller mindre stille på grund af den politiske situation. Men hvis vi skal gøre Grønland attraktivt for disse råstofjægere, hvad gør vi så? I de sidste 6 år har der været givet forskellige licenser til Marmorilik og andre områder, hvor man kan udvinde råstoffer. Desværre er der ikke nogen af dem, der er lykket. Lige nu snakker vi om Qujannersuit omkring Narsaq. Og vi ved også, at mange af de projekter, som vi gerne vil have gang i, ikke kan komme i gang. Vi har brug fra vores side at være konkurrencedygtige i forhold til andre lande, der også har de samme ressourcer. Så derfor må vi bruge de muligheder, der findes. For eksempel, da Jens Erik Kjærgaard Company
udarbejdede deres strategi, så var der jo også skattespørgsmålet inddraget i det der. Og alle disse ting betyder noget i forhold til de internationale selskabers interesse i Grønland. Det er noget, der betyder for sådan. Det er også noget med infrastruktur. Hvorledes er der mulighed for at komme rundt i Grønland? Det er noget med veje og lufthavne osv. I forhold til andre lande, så har vi meget større udgifter til udbygning af infrastrukturen her i Grønland i forhold til andre lande. Det er rigtigt. Altså, vores land er jo så stort, at det er virkelig svært at opbygge en effektiv infrastruktur. Hvad kan vi gøre ved det? Ja, hvordan? En af de nemmeste tilgang til at løse et problem, det er skattespørgsmålet. Skattespørgsmålet, hvor man skattepolitisk kan gøre noget ved, at disse firmaer og disse selskaber kan være med til at opbygge en infrastruktur. Så med andre ord, så er vi ikke helt parate her i Grønland til at tage fat på alle de infrastrukturelle udfordringer, men måske på skattespørgsmålet kan man måske bane vejen for det. Partiet. Vi ved jo, at disse råstofområder, hvor man efterforsker osv., ligger jo ikke lige ved siden af de forskellige bygder og byer, som findes langs kysten. Men vi ved, at disse firmaer og disse selskaber er i stand til at opbygge deres egne camps, det vil sige små byer, hvor de mennesker, der arbejder med tingene, kan bo og leve og arbejde. Men vi bliver nødt til at tage det spørgsmål op, som Ole var inde på. Hvad Ole Christiansen peger på, at det med skattespørgsmålet måske er det måske er nødvendigt at kigge dybt ind i det og finde ud af, hvorledes. Men det er jo sådan, at vi bliver nødt til at kigge på det hele som et hele. Og selvfølgelig er skattespørgsmålet en del af det. Vi kan ikke bare sige, at nedsætningen af skatteprocenten. Lad os nu se, hvordan priserne ligger på verdensmarkedet på disse ressourcer. Og det er jo ikke noget, vi selv er herre over. Det er noget, der bestemmes ude på verdensmarkedet. Det er forskellige børser, det er forskellige samarbejdsaftaler mellem internationale og multinationale selskaber, der bestemmer disse priser. Og efterspørgsel. Hvad skal vi sænke skatten? Kan de sætte lån i Ny Adratien? Ja, vi bliver nødt til at tage fat på det spørgsmål. Ved sidste valgkamp husker vi jo, at der blev diskuteret rigtig meget omkring royalty-spørgsmål. Hvad er det bedste for dig, for eksempel? Hvis vi kigger lidt bagud, lad os kigge på olivinminen. Men hvis vi ikke havde det der, hvis vi på daværende tidspunkt ikke havde haft de skattemuligheder, som man havde dengang, så var olivinminen aldrig kommet i gang. Og hvis vi havde forfulgt det på den måde der, så havde den her mine måske kørt ved omkring London, meine. Så kan vi jo se, at ud af de mineraler, der bliver ført ud af Grønland, det vil sige i besætningsskatten. Nej, vi mener, at vi må finde frem til en model, en skattemodel,
som både tiltrækker multinationale selskaber til at udforske Grønland og eventuel udvikling, og som er til fordel for det grønlandske. Med hensyn til de udmeldinger, der har været om royalty, så er det ikke den bedste løsning, har vi jo set indtil nu, fordi der sker ikke noget. Jens Kierkegaard, efter min mening, så mener jeg, at selve skattespørgsmålet er kommet godt på plads. Men jeg vil gerne tilføje, at nu har vi jo hørt gennem medierne, at man er gået i gang i Røddagsøtjat med rubiner, og London Mining var ved at komme i gang. Men vi ved også, at de selskaber ikke er en statisk størrelse. De har det godt, de fungerer godt, og de har en god økonomi, og så går det ned ad bakke. Det vil sige, I mener, at skattesystemet omkring disse råstofselskaber ikke skal ændres. Nej, royalty-spørgsmålet har vi den samme holdning til, som vi hele tiden har haft. Men vi vil gerne finde måder, hvorpå det kan være mere attraktivt at udvinde råstoffer i Grønland. Demokraterne vi vil meget gerne gøre det mere attraktivt at investere i Grønland. Vi har over et år og længere tid plæderet for, at skatten skulle nedsættes. Til eksempel royalty, så har der fra Siumut råbt op om, at royalty, den såkaldte royalty, vil give milliardindtægter. Men hvad har vi set? Ja. Altså det vi lægger vægt på, at skattetrykket på disse selskaber skal sænkes. Vi ligger på cirka 31,6% i øjeblikket. I Danmark for eksempel, der ligger man på 21%. Det behøver ikke kun være råstoffer, hvis der om det kan være andre erhvervsmuligheder. Er det uden royalty? Ja, vi lægger ikke specielt vægt på såkaldte royalty. Det er ikke kun det, der drejer sig om. Det er et spørgsmål om, at vi i videst muligt omfang får de skatter, som disse arbejdere på disse steder og selskaberne kan give, men i rimeligt omfang. Er det sødt? Vi lægger stor vægt på konkurrencemomentet. Omkring skattespørgsmålet, hvis vi vil gøre mere attraktivt for de selskaber, så må vi finde et leje med en lavere skat. Partiet nu siger blandt andet, at vi ikke får noget ud af det. Men vi ved jo, at med den erfaring, vi har med de få råstofprojekter, vi har haft i gang, så har vi jo fået rigtig mange skatteindtægter fra medarbejderne. Så selskabsskatten
er efter vores mening er for lav efter vores opfattelse. Vi satser på en selskabsskat på 25%. Royalty skal bibeholdes, men skatten skal sænkes. Altså, det er jo altid formålet, hvis du har nogle ressourcer, så vil du gerne have det meste ud af den. Og de erfaringer, vi har indhøstet, viser, hvor lidt det har haft indvirkning på hele samfundet heroppe, at man har haft disse procenter godt. Royalty er jo bare en afgift. Jens Erik nævnte, lad os lige vende tilbage til skattespørgsmålet. Hvordan vil I klare det spørgsmål? Altså, jeg siger, at det er helt afgørende, hvis vi skal snakke om sænkning eller forhøjelse af skatten, så kan vi jo se til daglig på baggrund af de oliepriser, vi lever med, hvordan vi bliver nødt til at regulere vores udgifter og indtægter. Når royalty kan man måske fjerne, og så have pengene ind på skat. Lad os sige tingene klart. Vi skal ikke forvirre selskaberne. Lad os kalde tingene ved deres rette navn. Parti Inuit skal vi fjerne royalty. Vi må være realistiske omkring de her spørgsmål. Og hvad er det for erhvervsområder, vi ønsker at investere i fra Grønlands side? Jamen, lad mig lige sige, i over 30-40 år har vi jo anvendt samfundets midler på forskellige råstofprojekter, men har det givet pote over for samfundet? Nej. Men vi kan jo ikke se bort fra, at der er forskellige erhvervsmuligheder, bortset fra råstoffer. Hvilke tanker gør I så? Jeg tror bestemt ikke på, at vi i Grønland skal satse udelukkende med råstoffer og turisme, men at vi skal satse på andre områder, at vi skal satse på den befolkning, der bor her i landet, til at skabe de økonomier, der er nødvendige. Olieefterforskning, olieudvinding, det må komme i sidste ende. Vi vender lige tilbage til royalty-spørgsmålet. Vil I sænke skatten, eller vil I fjerne royalty? Det vil sige, det kan du ikke svare på. Jo, hvis vi trygt kan se i møde, at vi finder en ordning, som tilfredsstiller befolkningen her i Grønland, så må disse firmaer og disse selskaber, internationale selskaber, som gerne vil arbejde i Grønland, så vil de have nogle faste retningslinjer, men det skal være til gode for Grønland. Jens Erik? Ole Christiansen, altså vi har jo en masse råstofselskaber, som har investeret og brugt millionvis af kroner på at undersøge og forundersøgelser og eftersøgninger. Men det vi kan se, det er, at der er kommet nye selskaber, som er helt nye på banen, mens de gamle selskaber, vi kender, jamen dem ser vi ikke mere.
Og jeg mener, at vi har mistet en masse penge, og det er blandt andet på grund af, at vi har indført en royalty. Jamen, du følger jo selvfølgelig med i bevægelserne inden for dette område. Men hvad er det, partierne skal forholde sig til, hvis der skal startes op? Altså, som det er i dag, så burde man måske skrue tiden tilbage til de sidste 20 måneder og afskaffe royalties igen. Men i forhold til uran, det er jo ren politik, fordi de forskellige undersøgelser, man har gennemført, i forhold til for eksempel Kvanefjeldet, der hører vi jo ofte, at selve urandelen ikke er et egentligt problem. Altså det, vi kunne forestille os, det var, at man kunne kigge på Kvanefjeldet særskilt, og også forholde os til, hvor høj en procentdel, eller hvor høj en andel af radioaktivitet, der er forbundet til dette mineral. Demokraterne. Altså, det blev sagt hele tiden, at vi ikke har draget nogen økonomisk nytte af de forskellige eftersøgninger og forundersøgelser. Altså det, vi skal huske på, at selvom man kun eftersøger olie for eksempel, så har vi alligevel haft en del skatteindtægter via de medarbejdere, der har været ansat. Og derfor kan vi jo også se, at vi har haft nogle indtægter, som vi egentlig ikke havde regnet med, men hvor vi har kunne bruge de indtægter fra efterforskning efter olie til for eksempel at bygge kollegier og flere andre ting. Jeg synes, at det er det, som Ole Christiansen siger, er rigtigt, nemlig at vi må tage udgangspunkt i dagens realiteter. Selvfølgelig kan vi snakke de forskellige råstoffer og mineraler, men desværre så ser vi jo ofte, at politikerne ofte kommer til at fremstå som eksperter omkring det her og i forhold til råstofferne. Men altså, vi skal jo som politikere sådan set ikke gøre os selv til eksperter på de her områder. Altså, nu snakker man jo om, at hver gang der kommer et nyt valg, og der kommer et nyt naalakkersuisut, så ændrer man på råstofpolitikken, og det er noget af det, man er blevet træt af. Hvad vil I gøre? Altså, demokraterne synes, at man skal smide alle de tidligere uenigheder og enigheder væk af bordet, og lad os nu tage realistisk syn og kigge på de der ting, vi sidder med i dag, i stedet for at prøve at gøre os selv til eksperter. Jeg synes, vi skal tage udgangspunkt i hvad der er reelt og hvad der er faktuelt. Og så skal vi jo nok have en politik på det bagefter. Det er det, der er vores arbejdsopgave. Altså, hvad vil I gøre i Inuit Ataqatigiit for at komme frem med noget, som et flertal kan blive enige om? Altså det, vi skal indrømme, det er, at vi får ikke milliardindtægter fra den ene dag til den anden. Det, vi skal forholde os til, det er de A-indkomst, A-skatter, vi kan få ved de medarbejdere og de ansatte, som er beskæftiget inden for den nuværende råstof og de nuværende råstoffer i forhold til forundersøgelser og også efterforskning. Altså, man snakker om, hvor høj en selskabsskat skal være. Altså, nogen snakker om 21%, andre snakker om 25%. Og hvad er det for nogle tal, vi kommer frem til? Det, jeg synes, der er vigtigt, det er, at vi finder frem til, at vi vurderer, hvad der er det rigtige for Grønland. Hvor høj en selskabsskat vi bør have. Det kan godt være, at det er tilfældighed, at man har nævnt 25% som selskabsskat, men det er noget, vi er klar til at forhandle om fra Inuit Ataqatigiits side. Altså, Baktin Aleraq
Alle snakker om, at man skal kunne finde hinanden og indgå brede forlig. Hvad vil I gøre? Altså, i forhold til det, som Ole Christiansen sagde, synes jeg, at han siger noget fundamentalt rigtigt, nemlig, at vi bør se Kvanefjeldet helt særskilt. Fordi vi har altså gode muligheder for at indgå nogle aftaler med hinanden. Altså, uran er jo noget, vi skal forholde os lidt særskilt til. Men vi ved jo, at der i dag er op mod 80 tilladelser til forskellige efterforskninger. For eksempel er man oppe i Citronenfjord nærmest i gang med og klar til at åbne en stor mine efter zink, blandt andet. Men hvad vil I gøre? Vi skal nok snakke om de der andre ting, du gerne vil komme ind på. Men hvad vil I konkret gøre? Vi vil gerne snakke med. Det vi ikke kan ændre på lige nu, det er, at vi har en råstoflov, og vi har nogle helt eksakte krav, vi stiller til de forskellige selskaber. Og det er noget, som de enkelte selskaber også sætter sig meget minutiøst ind i, også i forhold til, hvad det er for en råstofpolitik, som der bliver ført. Og dem skal man ikke ændre alt for meget på. Altså Jens Erik Kirkegaard, I vil jo gerne, man snakker om at forsøge at skabe en stabil råstofpolitik. Hvornår vil I i Siumut indføre en stabil råstofpolitik? Jeg mener, at vi har en meget stabil råstofpolitik. Altså, vi indgår aftaler, som der så bliver respekteret. Der er blevet kritiseret for, at Grønland har en slingerkurs i forhold til råstofferne. Hvad vil I gøre ved det? Selvfølgelig er det noget, man kan være uenige om, og selvfølgelig kan vi skændes om det, hvis det er. Men det, vi skal huske på, det er, at Grønland er ikke alene i at stå med de her problemer i forhold til, hvad det er for nogle markedspriser, der gør sig gældende i forhold til enkelte mineraler. Det vi skal forholde os til, det er, at priserne på verdensmarkedet følger hinanden. Og det vi ønsker fra Siumuts side, det er, at vi vil indføre en royalty, sådan som man kan sikre, at landskassen får lidt indtægter i forhold til den mineral eller den ressource, som bliver eksporteret. Altså det der med, at man ikke er glad for royalties fra andre partiers side, den vil jeg gerne slå ned, fordi det er altså en del af de konkurrenceparametre, vi kan arbejde med. Og vi ved nu, at der er kommet nye vinde fra de forskellige internationale selskaber her på det sidste i forhold til interessen er ved at spire frem igen. Altså i og med, at vi sænker selskabsskatten, jamen så vil selskaberne selvfølgelig få større indtægter. Men vi bliver nødt til at sætte en mindste grænse for, i forhold til den, der eksporteres ud, hvad det er, vi kan skaffe af via royalties eller andet til landskassen. Altså, man snakker jo om, at man skal have nogle sikre og stabile rammer for denne råstof, for de her råstoffer. Altså, vi har nu i Inatsisartut fremlagt en strategiplan for de næste 5 år. Den har vi fremlagt over for de forskellige råstofselskaber og ved messer omhandlende råstoffer, både i Canada og flere andre steder. Og vi ved jo også, at Inuit Ataqatigiit ønsker at gå ind og pille og ændre noget ved denne strategi, vi allerede har vedtaget. Og det betyder måske, at man allerede inden for et halvt år skal til at ændre på tingene. Altså, Bakti Inuit ønsker at ændre situationen sådan, så vi får flere indtægter til landskassen. Jamen, vil I også ændre på råstofpolitikken? Jamen, vi kan jo bare se på de forskellige ting, der handler om sikkerhed og forsvar.
Vi har ikke nogen som helst instanser, der tager sig af disse ting, også i forhold til at overvåge de forskellige mineralselskaber og deres aktiviteter. Altså, vi kan jo slet ikke kontrollere sådan et kæmpestort område. Vi har jo isforhold og flere andre ting, vi skal tage hensyn til. Altså, vi ønsker at ændre råstofpolitikken. Jeg mener, vi bør være mere modige, også i befolkningen, i forhold til, hvad det er for nogle miner, vi ønsker at have. Og der bør vi først og fremmest skabe noget tryghed og noget stabilitet og troværdighed også i befolkningen. For eksempel dette mineralvand. Hvorfor gør vi ikke noget mere ud af at udvikle dette som et produkt? Altså, råstofaktiviteterne har ikke givet noget som helst til Grønland. Det har ikke været nogen succes, og jeg synes, det var en dårlig undskyldning at sige, at man via de skatteindtægter, man fik fra efterforskningen efter olie, kunne bruges til kollegier. Det synes jeg er en tynd forklaring. Altså, sådan som vi har en samhandel med landene omkring, eller ud af Grønland. I dag, der er det kun envejshandel, vi har, og den går fra Grønland mod Europa. Og jeg mener, at vi kan snakke om for eksempel fiskeriet og det, vi eksporterer. Hvorfor kunne man ikke handle med andre, der er interesseret i vores produkter? Jamen, hvad vil du gøre som politiker? Hvis jeg var politiker og havde noget at sige, så vil jeg i hvert fald gøre hvad som helst for at have en mere åbenhed i forhold til den forvaltning, og også åbne op for samhandel med det internationale samfund, lige så vel som vi også ville indføre mangeårige kontrakter, og vi vil skabe forskellige myndigheder, der kan stå og der kan komme rundt i Grønland og kontrollere. Og på den måde vil vi kunne skabe tryghed. Nu har Naalakkersuisut lavet en 5-årig strategiplan. Har I nogen plan om at ændre på den? Hvorfor, som Ole Christiansen sagde, hvorfor er man ikke interesseret i at få gå væk fra denne slingre politik, hvad angår råstofferne? Jeg synes, vi skal se på Kvanefjeldet som helt særskilt. Men nu er det jo altså ikke kun Kvanefjeldet, der er snakket om her. Nå, men det vi skal huske på, det er jo, at vi skal sikre os, at vi får succes og også får indtægter. Vi kan jo ikke bare gratis give ud af vores ressourcer til andre. Vi bliver nødt til at satse på, at vi selvfølgelig skal have et kontant udbytte af disse aktiviteter. Vi mener, at der bør være 5 ting, man tager hensyn til. Det er, at Grønland får det størst mulige økonomisk udbytte, og det handler om, at vi skal have flere arbejdspladser, lige så vel som at vi bør gøre hvad som helst for at skaffe flere skatteindtægter til landskassen, og at vi inden for råstofferne har en politik, der giver det størst mulige afkast til det grønlandske samfund. Uanset om det er vand eller hvad det er, alt hvad vi har af ressourcer. Vi skal videre. Det er selvfølgelig en dejlig varm debat, der er her, men i radioen kan man lytte til mere råstofsnak. Og vi siger stort tak til Ole Christiansen, fordi du kunne have lejlighed til at være med i aften. Erhvervsområder. Så kan vi også tænke på turismen. Vi ved, at de indtægter, vi samfundet får ind på turismen, er nedadgående. De krydstogtskibe, der kommer til Grønland, lægger 30% mindre i kontanter her i Grønland, end de gjorde bare for et par år siden. Vi kan se en oversigt over, hvordan det er gået fra 2011 til 2013.
Hvad gør vi ved det, når det starter med, at det er 17? Vi mener, at vi bør udvikle turismen generelt, nationalt over hele Grønland, men selvfølgelig også de forskellige regioner, de forskellige lokalområder. Og der må vi fra politisk hold lægge en større indsats af at støtte turismeudviklingen og turismeinitiativer rundt omkring. Turisme er jo et af søjlerne i vores økonomi. Og hvordan gør vi det? Skal der gives flere til? Skal der give flere penge til turismeinstitutionen? Vi kan se på det finanslovsforslag, som nu desværre ikke gælder mere. Så ifølge den, at der ikke taler om at sænke tilskud til turismeindustrien og turismeudvikling. Men der har jo rent faktisk været taler om at sænke tilskud til turismeselskabet, landsdækkende turismeselskab. For eksempel tænker vi og er overbevist om, at vi bør sænke de afgifter, vi lægger på krydstogtspassagerer fra 525 til et lavere niveau. Men det er også de forskellige aktører rundt omkring, hvor disse skibe ligger til. Og demokraterne må vi lære noget. Vi må lære noget af Island. Jeg er helt enig i, at vi skal sænke afgifterne på krydstogtspassagerer, krydstogtskibe, der anduer Grønland. Vi må gøre det nemmere for disse turistskibe at komme til Grønland. Vi må også bruge disse midler, penge på. Vi kan ikke bare snakke om Visit Greenland og vigtigheden og betydningen af at have en instans som Visit Greenland, og så samtidig snakke om at skære ned på deres midler. Men vi må også i den forbindelse udbygge vores infrastruktur her i Grønland for at kunne modtage disse turister, som vi ønsker at se, og som vi ønsker skal lægge penge i Grønland. Vi har haft en samtale med Islannimut takornariaqarnermi ineriartorfiusoruussuarmut aqquteqartariaqarpoq aamma saqqumilаарnerusariaqarpugut pilerinarluinnartumimmi isaasalerlugu pisiassaateqarutta inuillu pisiniarfiksumiittoq naluppassuk iluaqutaangilaq taamaattumik aningaasanut inatsimmi pingaartinneqarnerusariaqarpoq nittarsaassinissamut aningaasat amerlanerusariaqarput politiikerit akisussaasusseqartumik takornariaqarneq eqqarsaatigisariaqarpaat inatsisiaqarpassuit aporfiusinnaasut pisariaqartingilagut ammaassisariaqarpugut periarfissarsiorlutalu taamaalilluni inuit takornariaqarnermi aamma inerisaasinnaassut amerlanerulersinnaammata tas anitelingssip Nedlings fra Hotel Sisimiut anmoder om at for at tiltrække et større antal turister, også på helårsbasis. Gør en indsats. Hvordan kan vi øge antallet af turisme, turismen eller øge antallet af turister til Grønland? Efter vores mening, så er det, har vi et alt for mangefuldt
profil over for omverdenen omkring Grønland. Vi ved, at der er nogen, der arbejder med det, men har de tid til at bruge de ressourcer på det? Vi vil også meget gerne love nogle flere penge, midler til at udvikle turismen og for at udvikle turismen. Vi ved jo, at det er en pengestærk industri, turismeindustrien. Hvis vi skal være med på den vogn, så må vi ikke holde os tilbage. Men vores profil må være mere tydelig. Vi må vise vores kultur på en mere klar måde. Og de specielle features, vi har i Grønland, for eksempel omkring den grønlandske kunst. Vi har jo en kæmpe udvikling i gang på kulturområdet. Hvorfor viser vi det ikke ud af? Hvilke tanker gør I jer for at udvikle turismen? Skal der flere penge til, eller hvordan? Jeg kan sagtens være enig i, at vi skal udvikle turismen. Vi har nu i snart 30 år ydet økonomisk midler til Greenland Tourism, men kan vi se, hvordan kan vi se, hvilke konsekvenser og hvilke resultater, der er kommet ud af det? Det må vi kigge nøjere på, og på baggrund af det, som vi har lært gennem de sidste mange år, kigge på, hvordan gør vi så? Men vi ved jo også, at turisme har mange arter. Kystturisterne, det vil sige krydstogtturisterne, de sover jo ombord på skibet. Og nogen er på land og bor på hoteller, og der er rigtig mange forskellige arter af turister. Og nogen spiser på skibe, og nogen spiser på land i restauranter. Og nogen tager ud på indlandsisen og kigger der, og nogen har vandreture. Hvad er det for turister? Det er det, vi må finde ud af. Hvad er det for en form for turister, vi ønsker her i Grønland? Der er jo mange af dem, som er rygstiksturister, som går rundt og som vandrer rundt i Grønland med forskellige formål. Men vi bliver nødt til at satse på, at vi kan tjene penge på de pengestærke turister, der også kommer til Grønland. Og derfor er den politik, der er afstukket i dag omkring turismen, ikke tilstrækkelig. Men er vi helt klar over, hvordan det hænger sammen? Det er vi måske, derfor må vi undersøge det nøjere. Hvis turismen skal udvikles fuldt ud som en stærk økonomisk søjle i Grønland, hvorledes vil Inuit Ataqatigiit så stille sig? Vi ved jo, at de mennesker, som gerne vil arbejde med turismen, ikke har mulighed for at arbejde året rundt, fordi det er kun sæsonbetonet. Har I nogle planer omkring, hvordan vi kan komme ud af det? Jeg mener, en af vejene er at vise de forskelligheder, vi har i Grønland. Grønland består af mange forskellige regioner og egne. Og hvis vi ønsker at udvikle turismen som en stærk økonomisk søjle i vores økonomi, så må vi for eksempel kan vi ikke komme udenom, at hele befolkningen er med til at kunne modtage de gæster, vi får til landet. Det gælder helt fra børneskolen. Et af de vigtige områder, det er, at vi også bør kigge på, hvad der sker andre steder.
Hvad gør de i Island? Hvorfor er de så succesrige omkring? Kan vi ikke lære noget der? Jo, vi skal lære noget der. Men hvad med jer? Har I også lyst til at kigge lidt over til Island og se, hvordan de har gjort det, Jens Erik Kierkegaard? For det første, så er det infrastrukturen, som er et af de helt vigtige, helt afgørende punkter, lufthavnen og så videre. Og vi ved jo også, at prisniveauet spiller en stor rolle i forhold til turisternes valg af feriemål. Vi kigger for eksempel nu i øjeblikket på muligheden for at bygge en lufthavn i Rådor. Turismeafgifter har vi også arbejdet for at kunne sænke, og ikke kun i det her tilfælde på krydstogtskib og passagerafgifterne. Vi ved jo, at der er trafik mellem Ilulissat og Island. Det vil sige, du kan love, at der ikke bliver besparelser på de bestræbelser, der foregår omkring turismens udvikling. Er det, vi hører? Jeg mener ikke, vi har ændret standpunkt. Vi har ydet økonomiske midler til turismen, fordi vi kan se, at der i de sidste år har været en dalende antal krydstogtskibe, der er ankommet til Grønland. Og det har vi gjort noget ved. Men vi har brug for bedre lufthavnsmuligheder, at kunne komme direkte fra sted til sted. Men vi ved jo også, at der er forskellige centrale steder i Grønland, hvor turisterne søger hen. Skal jeg forstå det på den måde, at alle lufthavne skal forlænges, så man kan lande direkte udefra? De forskellige steder i Grønland har jo forskellige muligheder, forskellige begrænsninger. Men selvfølgelig skal vi gøre alt for, at man kan komme hen til de steder, man kan lande de steder. Og det mener vi har gjort ret klart i vores valgkampagne til dette valg. Fra demokraternes side vil vi gerne være mere realistiske end det, jeg har hørt. Vi har ikke råd til at bygge flere lufthavne. Her, i det her spørgsmål må vi lytte mere til, hvordan de mennesker, der er operatører, dem, der arbejder med turisme, hvad de siger. Det er dem, der har erfaring. Lad os høre, hvad de siger. For eksempel, hvis man vil arbejde med turisme, Nå. Undskyld, der var lidt knas på linjen. Altså, vi er helt åbne over for et samarbejde med Island omkring, hvorledes vi også her i landet kan udvikle vores turisme. Men når vi snakker erhvervsudvikling, så er det også vigtigt at inddrage fiskeri og fangst. Vi har lidt mere, vi skal nå her under den her debat. Er det slut? Hvorledes med finansiering? Vi ved, at det at være fremme i skoene, når man vil drive forretning, er vigtigt. Vi ved også, at de større lufthavne, det er dem, der har de fleste turister. Island har en kæmpe udvikling inden for turismen. Op til 30% af det sted her gennem de sidste år.
Og der har vi også samtaler med Island. Hvordan kan vi hjælpe hinanden? Hvordan kan vi støtte hinanden? Hvordan kan vi rådgive hinanden? Så derfor det må vi tage med kysthånden mod de tilbud, vi får udefra. Vi har et par hurtige spørgsmål omkring turismen til sidst. Efter Parti Inuits mening, mener vi, at vi er alt for lukkede over for omverdenen. Vi har jo kun en direkte rute udenlands til Danmark. Det er jo det problem, vi har levet med i rigtig mange år. Vi må åbne landet. I har nævnt flere lufthavne og udvidelse af luft. Vi kan ikke blive ved at snakke om Kreisers nye leder. Vi ved jo, at vi husker de flotte taler, der er blevet afholdt i forbindelse med indvielse af nye lufthavne. Hvis vi bygger nye lufthavne i Ravnafjorden, så er det ikke løsningen på hele problemet. Lad os basere vores økonomiske udvikling på forskellige erhvervsmuligheder. Skal der være flere lufthavne? Vi skal ikke glemme, at Nuuk for eksempel er et kæmpe attraktivt sted for turisme, og der er der virkelig brug for at udvikle turismen i og omkring Nuuk. Vi har talt om i Natsat, at disse muligheder blev skulle fremlægges af Naalakkersuisut. Bare har vi hørt ingenting. Jeg mener, at det er en af vejene til at åbne op for en større turisme. For eksempel vi skal snakke lidt mere erhvervsudvikling den sidste tid her. Og vi skal lige se Alex Nordahl Andersen, som har været iværksætter. Og vi vil gerne høre hans erfaringer omkring, og især de bitre erfaringer, han har haft. Altså i forhold til regnskaber og det administrative, det er svært, når man er helt ny. Men selvfølgelig kan man komme på kursus i forhold til at blive bedre med det. Men hvis man skal eksportere ting ud, eller producere i det hele taget, så bliver man altså nødt til at have for øje, at det stiller nogle helt andre krav til en i forhold til administration og også regnskabskunden. Men det er altså noget, der er begrænset hos nye iværksættere. Men hvad er det så, der bør være lettere, hvis man skal have flere iværksættere i gang? Jamen, i forhold til økonomien er der jo en stor hurdle, vi skal igennem. For eksempel, hvis man kunne få nogle penge, man ikke skal betale tilbage til at starte op på. Kunne det være en mulighed? Fordi som det er i dag, der er det jo bankerne, der bestemmer, om man kan få et opstartstilskud eller ej. Altså, man skal nok være stærk for at være iværksætter og starte op. Men man har jo stadigvæk brug for risikovillig kapital for at starte op. Hvis vi ser på de penge, som vi investerer til iværksættere og nyt iværksætteri, det er jo ikke mange penge, vi sætter til side der. Men hvad mener Atassut i forhold til at skaffe flere iværksættere? Altså, vi mener jo, at hvis man får gang i råstofferne, jamen så vil vi skabe en masse arbejdspladser. Men selvfølgelig skal vi også have gang i iværksætterne, og der mener vi, at Greenland Holding kunne have en god rolle at spille og få noget rådgivning. Det kan jo være dem, der iværksættere, som kunne på den måde kunne skaffe nogle midler til at starte op på, fordi der ligger jo altså 70 millioner kroner i en fond, som
bør komme i arbejde. Anda Uldum, demokraterne, man snakker om for meget administration og alt for mange love og regler, man skal sætte det sig ind i, hvis man vil starte op. Hvad vil I gøre for at gøre det lidt nemmere? Jamen selvfølgelig er det utrolig vigtigt, at man har klar lovgivning og klare regler, man kan følge, i stedet for at forvirre. Men vi mener også, at der er muligheder for at gøre flere andre ting, sådan, så det ikke bliver så økonomisk hårdt at starte op. Men vi har haft op mod 8 millioner kroner til at starte op, til for eksempel at tilgodese iværksættere og dem, der vil starte op med nyt. Og vi har for eksempel også indført klippekortsystem for folk, som ønsker at starte op. Men det er altså de her hjælpeforanstaltninger, der bør være klare, også for iværksættere. Hvad mener Siumut i forhold til den nuværende situation? Jamen, vi synes jo, det er støtteværdigt, og vi mener også, at vi bør bakke op om alle nye iværksættere. Nogle er en fiasko efter et stykke tid, mens andre kan blive succeser. Men det handler også om, hvilke vilkår der er. Vi ved for eksempel, at Greenland Venture måske ikke er helt hensigtsmæssig, men vi mener, at der er for eksempel en garantifond, hvor man eventuelt kunne hente garantier. Og hvis det offentlige kan stille disse garantier, jamen så er det også en lettelse for dem, der vil starte op. Altså det offentlige bør være med og investere. Er det noget, som der er enighed om? Altså, fra man får en idé til, at man kan realisere, der mener jeg, at vejen er alt for lang. Og det må vi altså gøre et eller andet ved. Gøre det lidt lettere og mere smidigt at starte op med en ny virksomhed. Altså, vi skal også som befolkning og samfund være opmærksom på det her, på den her problematik. For eksempel snakkede man om, eller for eksempel har man ikke haft særlig meget glæde af Psykoblok-produktionen, som var oppe en kort periode, og det er jo ærgerligt. Men det er klart, at vi bliver nødt til at evaluere på tingene, og jeg synes, at det er noget, vi bør gøre meget mere ved. Vi bør evaluere meget mere på de erfaringer, vi indhøster, i stedet for at lytte til, hvad de siger i Danmark, for eksempel. Da jeg startede som privat i 90'erne, jamen det er ikke det, jeg spørger om. Jo, men i dag er forholdene helt anderledes. Fordi man kan selvfølgelig også satse på landskassemidler, men for eksempel var der jo også en masse indtægter. Vi fik for eksempel fra Bedufik, som kunne bruges til iværksætteri. Og altså, det vi har brug for, det er, at eksporten og importen står i en bedre balance. Vi må begrænse importen, og vi må gøre, hvad vi kan, og udvikle, hvad vi kan med hensyn til, hvad vi kan eksportere. For eksempel nævnes Psykoblok. Der ved vi jo, at vi bruger rigtig mange millioner kroner på byggeriet, og det er sådan nogle ting, vi bliver nødt til at overveje, hvad der er givetigt, og hvad der ikke er givetigt at satse på. Hvad vil I gøre for at gøre det lettere at starte op for iværksættere? Selvfølgelig. Vi bliver nødt til at se på nogle fundamentale ting her. Det har noget at gøre med transportmuligheder og transportpriser, lige så vel som muligheden for at eksportere. Og hvis ikke vi åbner op, jamen, så får vi aldrig nogensinde noget særligt godt udbytte af de her ting.
Og det er derfor, vi synes, at vi rent politisk bliver nødt til at se på nogle det fundamentale i, hvordan og hvorledes man kan starte op. Nu snakker man for eksempel om royalties og flere andre ting, og for eksempel har vi jo en eksportproces i dag, som går via Danmark, og det er sådan nogle ting, vi skal have ændret på. Og det er derfor, vi skal have ændret vores politik, og hvis vi åbner op for Grønland, jamen så vil investeringerne komme lige så vel som vores egne bevillinger kan følge efter. Hvis ikke seere og lyttere er blevet trætte af debatterne her, jamen så kan man ringe til telefonen i KNR, og det bliver så i morgen, at man tager en mere folkelig debat via radioen på baggrund af debatten her til aften. Der er dansk vælgermøde lige om lidt, eller undskyld, valgmøde. Tak for i aften.